Hej, hej og rigtig hjertelig velkommen til Ro på Rygetrangen, som er dit on-the-go kit til, ja, du gættede det, at kunne få ro på din rygetrang på 5 minutter eller derunder. Jeg hedder Mikkeline, og det er mig, der er mennesket bag rygestoptræner, og mig, der har lavet det her kit til dig. Jeg er selv eks-ryger. På det tidspunkt, hvor jeg optager den her video, har jeg været 16 år røgfri, efter selv at have ledt efter alle de tricks og prøvet alle de metoder, der næsten kunne lade sig gøre for at blive røgfri, så knækkede jeg endelig koden. Jeg er også kendt med i psykologi, og de sidste mange år, der har jeg hjulpet andre som dig og som mig med endelig at bryde fri og blive fri af deres rygning og lægge det bag sig og gøre det til aller sidste gang, de behøvede holde op med at ryge. Jeg har lavet det her kit til dig med 15 små tips og tricks, som er nogle af de bedste, jeg har, som netop er designet til på en meget hurtig måde at kunne give dig ro på din rygetrang, kunne dulme dine abstinenser eller din impuls til at ryge. De er delt op på den måde, at de er lagt i 3 forskellige grupper, som forholder sig til de 3 primære rygertyper, som jeg ofte ser, når jeg hjælper folk med at holde op med at ryge. Du ved måske allerede nu, hvilken en du er. Der er nemlig den fysiske rygertype, som næsten triller ud af sengen og tænder en cigaret, eller som oplever fysisk ubehag, når der går for længe imellem, at man ryger. Så er der den psykologiske rygertype. Det er dig, hvis du måske mest ryger på dine følelser. Det gjorde jeg selv. Så endelig er der den vanemæssige rygertype, eller hyggerygeren, som er kendetegnet ved, at rygning er et ritual, eller noget, man ofte gør, uden egentlig lige at tænke over, at man har gjort det. Du ved måske allerede, at der er en af de her 3 typer, som særligt føles, som om det er dig. Hvis du er i tvivl, jamen så er der også mulighed for at få hjælp til at få afklaret det helt nøjagtigt. Det kan du se mere om i slutningen efter det her kursus. Men lige nu, så er der ikke ret meget andet at sige end snup din checkliste, download den, hiv lydfilen ned på din telefon, så du kan have den med dig, og så kom i gang med at bruge de her råd til at få ro på din rygetrang på 5 minutter eller derunder. Jeg hæpper på dig.